finalekamp hos herrerne, og den kan I naturligvis følge her i vores Sportssøndag. Det berygtede Vollsmoseområde på Fyn er basis for basketballklubben BK Odense. Ved dagens danske ungdomsmesterskab viste drengene fra Vollsmose vejen under kurven, og det var bestemt ikke vold, men bold, der tændte gnisten hos de unge fynboer, der var med blandt de allerbedste. Min far, han spillede i landshold, og jeg var også høj. Derfor spiller jeg også. Det er en basketklub jo, og så bliver man også integreret, fordi man er sammen med andre mennesker. Det er her i Vollsmose, at Danmark har nogle af landets største problemer med de unge, men det er også her, at byens børn er rykket indenfor i hallerne. For eksempel med BK Odense, der med kvalifikationen til dagens DM-finale for ungdomshold er Fyns bedste basketdrenge. Det kan let blive opfattet som et indvandrerprojekt, men det er bolden, der er nummer 1, og så er integrationen en sidegevinst. Altså, vi er et hold, der spiller basket, og vi er vietnameser, vi er iraner, vi er bosnier, vi er somalier, altså. Det er integrationshold. Jeg synes alle os, der spiller på vores hold, vi er rimelig integreret i det danske samfund. Vi er lidt blandet. Vi kommer fra 5 forskellige nationer, men i det daglige der er det ikke spor anderledes. Altså opførelsen, halvdelen af dem er alligevel danske statsborgere, så opførelsesmæssigt er der ikke noget anderledes end andre hold. Hvad siger kammeraterne til, at du spiller basket? De kan godt lide det. De ser meget op til mig i skolen. Altså i skolegården, der har vi 4 kurver. Der spiller vi kamp, sådan, når der er skole. Og der er god grund til at være stolt af de spillende kammerater. Godt nok blev DM-finalen for svært for BK Odense, men hjertet var med i kampene. De sluttede sidst i finalen, men en sjov weekend i Åbyhøj og en ærefuld 4. plads kan ingen tage fra dem. Vores damer, de rykker op i elite-division, og vi har et første divisions herre. Så basketmæssigt i Odense, der er vi den bedste klub. Vi har de højst rangerende hold. Og som en godt integrationsklub, der er vi vel også lidt, fordi vi ligger i det område, som vi gør. 2, 3, ja, og weekendens vinder blev Sisu i pigerækken og Hørsholm hos drengene. For dansk